men jeg har brugt meget tid indenfor på det seneste. Prøv at se ting. Få tiden til at gå med at se ting om seriemordere. Gør I det? Ah, fuck, det er fedt. Okay, for det godt. Jeg æder det råt, det lort. Det er også lidt nøjeren, synes jeg. Jamen altså sådan, ikke det om seriemordere, men hvor meget der er omkring det. Hvor meget vi dyrker det. True crime serier, krimi podcast og sådan noget. Er det ikke lidt uhyggeligt, eller? Prøv at tænk på, hvor mange mennesker, der begyndte at bage, da bagedysten blev et hit. Fordi grunden til, at vi er så vilde med seriemordere, det er ikke fordi, vi har sådan en indre Sherlock Holmes, vi skal ud og udleve og opklare ting og sådan noget. Det er ikke derfor. Grunden til, at vi elsker seriemordere så meget, ikke? Det er fordi, vi er alle sammen inde i hovedet, helt bagerst, ikke? Der er en lille bitte mørk stemme, der er gang med en piper og siger fucked up ting. Jo, men den kan finde på at sige ting som, hvis jeg en dag kommer til at myrde en luder, så vil jeg gerne vide, hvordan jeg slipper af med livet. I kender godt den stemme, ikke? I skal ikke lade mig stå alene med den stemme lige nu. I har den også. I kender den godt. Der er et filter, der holder den tilbage. Der er nogen, der har ikke så stort et filter. Ja, det er de samme mennesker, som står nede i Fakta og råber, kan vi få åbnet en kasse til? Men alle os andre, ikke? Men alle os andre, vi har stemmen, ikke? Men vi lytter ikke til den. I kender godt stemmen. Det er den stemme, som planlægger terrorangreb, når man går ned ad strøget. Kan I ikke den? Jo, så dæmmer den, ikke? Den, hvor man lige går dernede og tænker, hov, der skulle der plads til en traktor her, ja. Så er marmorkugle over det hele, så glider panserne, når de kommer. Så er en majtasker ind for højre, mand. Den stemme. Før i tiden, så er den jo blevet holdt nede af hokus krokus og bageprogrammer og kender du typen, ikke? Men hvis vi fjernede det lag og kunne direkte til seriemorder, ikke? Så er det bare, ja, om jeg kender typen, det kan jeg love dig for. Hvide klinker i kælderen og en knoglesav på væggen, ham kender jeg godt. Jeg har bare fundet af, altså jeg synes, det er lidt nøjere. Jeg blev sådan en seriemorder-nørd. Så meget har jeg set af det. Jeg fanger mig selv i at se sådan en true crime-serie, ikke? Og så bare midt i det hele råb, what? Smed han lid i kælderen? Lol. Alle ved sgu da, man parterer det og fået det til grisene. What a fucking nope, man. Jeg gider det ikke, det der. Det er bare ret vildt sådan, du ved, en gang imellem, så stod man stadig på den der diskussion med, om børn kan tåle at spille computerspil, eller om det er lidt farligt for dem, bliver de syge i hovedet. Man bare tænker, der er slet ikke nogen, der kigger på de voksne, og hvad de har gang i lige nu. Hej Fabian, du kan kun klare at spille 30-40 minutter om dagen, ellers bliver du bimskeskændende, det kan jeg lige så godt sige. Nu går modet og tager 4 timer med Peter Lundin i ørerne. Det er i hvert fald ikke et problem på nogen måde. Helt oprigtigt, hvad er det mest realistiske scenarie? Er en 13-årig dansk dreng får fat i en AK-47, går et eller andet fuldstændig fucked up? Eller er det en kvinde, der har kigget på den samme mand klippe sin tånegl i stuen i 25 år? Lige synes, at hun skal have nogle forsikringspenge.